omstilling frem mod 2030, fordi vi ikke bare kan lade som ingenting. Den kommer ikke af sig selv, og den kommer ikke uden at vi gør noget. Den grønne omstilling skal nemlig ikke gøre ondt. Den skal være århundredes mulighed for os, for vi har de virksomheder, der kan drive den, ikke bare for os, men for verden. Nu hopper jeg ned til dig, Sikanda. Åh, Gud. Ej, gå nu hjem med jer. Vi gider ikke det der pjat. Vi står lige og har en debat. Helt ærligt. Ej, gå nu hjem med jer. Hvorfor er det bedre? Hey, hey venner, vi har en demokratisk debat, ikke? Sæt jer nu ned. Er vi stadig på? Okay. Ved du hvad? Venner, og her mener jeg, I 14 partier, vi tæller bare videre. Det der skal de ikke forstyrre. Sikanda, jeg har over til dig. Nu har vi hørt nogle gange dine kolleger her sige, vi skal ind på midten af dansk politik igen. Og det var en henvisning til dig. Du er simpelthen for radikal i dine forslag. Jeg kan simpelthen ikke... Nej, det er fint. Vi skal lige have... Vi skal lige have dem, der ikke helt forstår det motivet ud, og så kan vi komme videre. Det var godt. Jeg bliver bare nødt til at sige, at det er 30 års kompromiser og de brede aftaler, der har gjort, at vi lige nu befinder os i en biodiversitetskrise og en klimakrise.